Vi vil da gerne lidt forsinket, men dog nu over en lille drink. Du er velkommen. Jeg ved godt på den der kryptiske invitation, jeg sendte ud, som der skulle teknikere til at få frem, som almindelige bogstaver, at der stod, der blev givet to drinks, men det var for varmt i dag, så vi mente, en var nok. Det er meget godt sagt. Jo, det var det. Værsgo. Det kan være, det kan være, det kan være.